Mennesker. Så sidde ordentligt. Så. Nej, for sygt. Det kan jeg ikke noget. Men hej. Der i dag, eller faktisk i dag, jeg har lavet en video her for lidt tid siden, men så har jeg så fået en pige, der spørger, eller jeg ved ikke om det er en bil eller ej, der spørger, om jeg vil lave en ting med de creme, noget jeg har fået fra, julegave, og jeg vil starte med den her. Jeg må godt åbne, det skulle bare lige hurtigt spørge, at åbne. Hvis jeg skulle bytte noget, men det er, det må jeg så ikke åbne. Vi starter med den her body lotion, der hedder Yes to Carrot. Den bliver ikke bygget, den minder mig bare om Louis. Den dufter af, jeg synes den dufter af gulerod. Den dufter af gulerod, jeg ved ikke helt hvorfor. Og den dufter også af, den dufter af gulerod. Det er ulækkert, eller jeg ved ikke om det er ulækkert. Men den i hvert fald gulerodagtig dufter af gulerod. Ja. Jeg har ikke så mange ting, men jeg tror at der er 170 gram i. Så 170 gram i. Det dufter rigtig godt. Men jeg finder bare om Louis, så det valgte jeg så godt. Ja, næste ting. Det er en, jeg har fået af min mormor, og det er så den hedder 24 timers ansigtscreme, som matches og den plejer din hud og blødgør til normal hud. Den dufter godt. Den dufter sådan jeg ved ikke helt, roser tror jeg det dufter, ja. Okay, den står her, at man for optimal daglig pleje skal du anvende rensemus eller renselotion samt Skin Toys til normal hud, inden du påfører 24 timers ansigtscreme. Nu forstår jeg, hvorfor jeg har fået det sæt. Jeg har nemlig fået det her sæt her. Det skulle mormor selv også sæt, men det er alt det her. De to ting, man skal bruge, før man sender. Jeg bruger det her ansigtscreme. Jeg fundet af. Jeg vil så gå videre til den næste ting. Jeg så den her rense hus. Den dufter så godt. Den dufter også så rosa for. Jeg synes det var. Jeg er rigtig glad for den. Jeg har ønsket mig den i OK land. Så den renser bare 2 sekunder. Men videre. Vente, må jeg. Videre til næste ting. Det er så den
at udtale det. En skintoisk. Det lugter bare sådan noget antitrans. Jeg ved ikke helt, hvad det hedder. Sådan, det er sådan en lille æske. Jeg tror også, det er det samme. Sådan en lille æske her. Det var der kommer sådan, man kan smage sådan her. Med sådan lidt. Men ja. Ja. Sådan sidste ting. Næste ting og sidste ting er så er det Crystal Nail og Wool. Jeg tror også, den der forbedrer neglene. Jeg ved ikke helt. Men den har svært hold, for den har svenskere. Fordi der er neglene til at blive bedre. Tror jeg. Så er det sådan noget. Dufter af violetta. Rosen. Det er det, der tror jeg, det hedder. Det er i hvert fald det. Synes jeg. Jeg vil gerne. Jeg tror, jeg det er noget helt ulækker. Den er vores blå, tror jeg. Blå er helt bistro. Jeg skal hente den her helt bistro. Jeg tror bare, det er værd. Men jeg vil helt klart anbefale de her 5 ting, som der er. Undskyld, det ikke så længere, men jeg prøver at gøre det hurtigt så kort. Men ja, vi ses. Håber I kunne lide den her video. Husk altså at skrive en kommentar hernede og like den. Og følg mig, eller hvad man kalder det. Ja, men husk du altid det. Men håber I har en fortsat god dag. Hej!